Det var ingen. Ingen havde en grund til at være dig. Ingen var der. For at kunne bevæge sig til den anden side af havet, skal man bruge ord og grammatik. Udgravninger afdækker benrester. Glem, hvad du ser. Illusionen om tid og vægt i teksten, at jeg så i den en overnaturlig dimension i havet. Du var der. Du bevægede dig derinde, som du bevægede dig. Du af skyggerne klædte mig af. Det blikket. Is har støvnet i fontænen. Linjeafstanden mellem stierne ridset ind i isen. Intet betyder døden for os. Ser dig knapt nå i disen. Knapt en tynd stemme i det her. Blikket bliver blødt, så gammel mundhul, så blød, sød og spyt, for meget sødt spyt. Pusser filer bort dine fingeraftryk. Det er noget, jeg ikke tør at fortælle. På bænken ret overfor mig sidder en anden mand og skriver det eksakt samme digt